Goddag. Jeg hedder Margrethe Vestager. Jeg har 3 døtre. Jeg er gift. Jeg sætter pris på mine venner. Og jeg har en dejlig hund. I mit arbejde der er jeg ledende næstformand for kommissionen. Jeg er ansvarlig for konkurrence. Altså at markedet faktisk er til for os forbrugere. Og så har jeg ansvaret for, at vi i Europa er klar til at få det meste ud af digital teknologi. Altså at nogle af de drømme, vi har om vores samfund, bedre sundhed, nemmere transport, renere luft, offentlig service, som kan betjene os bedre, at det faktisk bliver til virkelighed. Det er ikke noget, jeg gør alene. Det gør jeg sammen med mine kolleger i kommissionen, sammen med en hel masse medarbejdere, men frem for alt sammen med vores folkevalgte i Europaparlamentet, i nationale parlamenter og regeringer over hele Europa. Og selvfølgelig hver enkelt borger.